Velkommen til dette års julekalender fra Idrætsefterskolen Lægården 15-16. Yeah. Ej, det var sjovt. Og jeg er altså Asger. Og jeg hedder Jonas. Og i dag der vil vi så prøve at vise jer, hvordan man laver sådan en juledekoration her. Ja. Og det er fra den gode danske jord, vi har været at få fat i her. Vi er ude og stjæle lidt. Ja. Og vi har en masse god, frisk gran og lys, og det skal bare pyntes så fint, så fint. Og lyset er også hjemmelavet. Nå, hvordan skal vi starte med det her, dreng? Noget god dansk græn i, Det tænker jeg faktisk også. Bare på noget grans. som vi danser sådan nogle små, det danner sig sådan nogle små ører. Ja, Ja, ligesom den sang, højt for træet. Nej, Grandesholm. Ja, Og så kan man hænge sådan en lille sølvkugle her på. det kan du, ja. Så minder den også lidt om juletræ. Der er mange Det er jo faktisk bare et mini-juletræ, det her. Se, der er mange små teknikker, sådan det hele ligger i hænderne. Ja. Det handler også om, at man kan gennemskue, hvordan de skal hænge, faktisk. Det handler Og mix farverne, så det skal også hænge lidt rundt. Men selvfølgelig skal man også lige tænke på, at den ikke skal stikke alt for meget ind over lyset, fordi så kan den jo godt Brænde, og det er fandme det dumt. hører man sige, men det skal man lige tænke Ja, over. så kan vi faktisk sætte den her som næse her i stedet. Ja, som næse. Så ligner det lidt. Så ligner det lidt Rudolf nu. Det, Ja, og så kan Rudolf, han kan også få... Der er tænkt over tingene her, det er... Det er sådan lys, Ja, faktisk. Næsten. Faktisk, ja. Så er det her faktisk lidt en lille mund. så... Eller en lille butterfly, fordi han skal til en julefrokost med firmaet. Så det handler om at have et tema i sådan en her. Det er sgu ikke alle, der lige kan gennemskue sådan noget. Nej, det er det faktisk ikke. Det er kun... Var du ikke også uddannet i det? Jo, jeg har taget 10 år på gymnasiet. Gymnasium. Ja, inden for Gran. Vil du sætte lyset på? Ja, så er Bare det så, stop me, bare som stop man me. siger, stjernen på Kroner og værk. kroner og værk. Så det er så vores endelige resultat. Jeg kan godt se, at vi er stærke, men det var fordi, vi har... Det har vi skudt på lang tid der. Det er ikke bare for sjovt. Og måske kan I prøve det her et par gange derhjemme for at få den til at se lige så flot ud, men det lykkes jo nok ikke. Nej, men ja. Det er så vores svar på en god dansk juledekoration. Ja, den er flot. Ja, det var så vores juledekoration. Så skulle egentlig komme meget godt ud af, synes jeg. Synes Vi har også lavet mange i år. Ja. Vi er jo faktisk professionelle inden for juledekorationer. Meget erfaren. Og I kan jo faktisk godt hyre os inden på vores hjemmeside. Men det tager vi lige senere. Det ligger i linket. Men ellers er der jo ikke så meget at sige. Nej, det var vel egentlig, hvad vi havde til jer i dag. Og vi er glade for, at I vil se på os og bare lytte til os. Nå, men noget om julelys, og Fest og ballade. så sætter vi Rudolf herud. Den skal vi jo bruge de næste afsnit. Det Men, godt lavet. Men se med i morgen i 2. december, hvor det kommer lidt ud til at handle om de her fyre her. Ja, Det bliver spændende. Vi ses. Næste år. Bugnish,